Gisling, hun må godt være der. Hvis du kommer ind, så går live tilbage efter. Ja, vi går live bagefter. Først mig, Og det tager vi en film med. først Godiksen, så Trine, og så mig. Mig? Jamen, jeg kan også godt prøve at være derinde. Jeg tror lige, jeg kan være derinde. Hvad er en køleskab? Prøv. Det er fordi, vi vil gerne se, om lyset det slukker nu, når man lukker døren. Ja. Det gør det jo. Mathilde, det er jo mindre end mig. Ja. Jeg er hurtigt. Jeg vil være med til konkurrence. Jeg har været på McDonald's efter McFlurry, og vi har fået en for meget. Ja. Hvor? Den, der først får fat i den, den er i en køleskab på lærerværelset.